Hej der, og velkommen til en ny video. Der er som altid en masse af jer, der har skrevet i kommentarerne, at I gerne vil se noget mere af det her spil. Så vi laver endnu en, selvom jeg har lavet en million allerede. Men man bliver aldrig træt af det her spil, fordi det handler om at ødelægge ting i et spil. Hvem elsker ikke det? Sådan her, ikke? Ja, ja. På den der måde, der ødelægger man ting. Den der bil, den er bare fuldstændig død nu. Ja, så er det. God start på scenen, og den ryger endda det hele. Den sidste BeamNG Drive video, den fik over 2600 likes, og det er for sindssygt. Til gengæld, så tror jeg godt, vi kan slå den. Det kan også være, vi ikke kan. Tiden må vise. Vildt, hvordan der er havnet ned af bilen hele herovre. Og der og der, der er der et hjul. Vi var helt derhen, det vi smadrede. Okay, lige meget. Men vi skal lege med den her bus i dag, ikke? Fordi den er ret cool, og vi har ikke leget så meget med den her bus. Det er ikke skolebussen, det ved jeg godt. Det er en helt normal bybus. Man kan vel nærmest kalde det en slags bussimulator. Eller nok mere en busødelæggelsessimulator. Det finder vi i hvert fald ud af, når vi kører ind i ting med den. Og det gør vi lige om lidt. Den er ret cool og rød og sådan noget. Vi skal lige igennem den her ting. Det startede et lidt sjovt sted. Kan jeg smyge mig igennem? Ah, det kunne jeg så ikke. Er I okay, passagerer? Det tror jeg ikke, de er. Prøv at se, mand. Jeg har allerede smadret vores bus, men den kører stadigvæk. Ja, jeg laver den lige igen. Sådan der. Okay, den her gang, så kører vi igennem. Det burde ikke være noget problem. Og når jeg siger, at det burde ikke være et problem, så mener jeg, at det burde ikke være et problem. Men det er højst sandsynligt et problem. Igen. Jeg tror, der var nogle passagerer, der døde igen der. Det var ikke så godt. Jeg er ikke en særlig god buschauffør. Men vi kan lige åbne dørene. Sådan. Den ene dør virker. Det var heldigt. Så kan man lige nå ud, inden den springer i luften. Ej, prøv lige at se, hvor uheldig kan man være. Det er da godt nok trist. Ved I hvad, jeg tror, jeg har fundet en løsning, fordi den her bus, den er så gul, ikke? Lidt ligesom en almindelig københavnerbus. Til gengæld, så har den jetmotor, som enhver bus jo burde have, og så har den også sådan en kappe. I har måske set den før. Jeg kalder den superbussen. Den er hurtig, så den kan komme meget hurtigt igennem den der forhindring, uden det går galt. What? Det virkede? Okay, jeg havde godt nok ikke regnet med, at det ville virke. Det var da lidt uheldigt. Det var meningen, vi skulle ødelægge den jo. Nu lader vi ligesom om, at det ikke virkede, fordi jeg skal køre hurtigt ind i den der, hvor det ikke lykkes, så den går i stykker. Det er det, der er planen. Øj, vi smyder os lige igennem. Og nu kører vi også galt, ikke? Ja, det gør vi. Det gør vi i høj grad. Faktisk drifter vi hele vejen igennem motorvejen. Ja, den her bus, den gad jeg gerne køre med. Man kommer i hvert fald hurtigt frem. Sådan er det jo. Det kan ske. Sådan. Så er vi fremme. I kan bare stige ud. Så, perfekt. Der er et speedometer nede i venstre hjørne, men jeg kiggede ikke på det. Og vi kørte også ret skævt. Så jeg tror lige, at vi starter forfra sådan der. Og så siger vi ellers bare fuld Gaddafi. Kør bare, og så holder vi øje med speedometeret. Kan jeg rent faktisk lige komme igennem den her nu? Åh, det virkede! Ej, hvor er jeg god i dag. Nå, vi er oppe på 200 km i timen nu. Den ene jetmotor var jeg af. Nej, det så jeg ikke engang. Vi har kun én jetmotor tilbage. Nå. Men vi kommer op på 300 km i timen. Og nu stoppede den. Den løber tør for brændstof åbenbart. Vi starter lige forfra. Vi kører lige så forsigtigt igennem. Ingen jetmotor skal ryge af den her gang. Sådan. Der. Ja, rammer den der? Ja, okay. Den snittede lige. Men begge to sidder fast. Godt nok. Så skal vi se, hvor hurtigt den kan køre. Om 3, 2, 1. Go. Og den der lyd fra de der motorer, når de starter, det lyder også ret brutalt. Sådan. Boom. Allerede 200 km i timen. Den her bus, den er langt hurtigere end de fleste biler i spillet. Åh, der var noget, der gik i stykker der. Jeg tror, det var dækket, fordi hjulene er ikke bygget til at køre så hurtigt. Wow! Åh, nu drifter vi igen. Det er ikke meningen, det der. Ah! Kan jeg nå at bremse? Det kan jeg nok ikke. Nope! Vi kunne ikke nå at bremse. Den er jo fuldstændig udraderet. Nej, hvor er det vildt. Prøv at se motoren. Den ligger der. Og der er noget ild. Hvad skete der, mand? Altså, hvis man ikke vidste bedre, så ville man ikke vide, at det der var en bus. Det ligner mere en brændt banan. Prøv at kigge ned i venstre hjørne, fordi lige over speedometeret, der er der nu kommet fire cirkler, og det er faktisk bremserne. Der står 25 grader på hver bremse, og det er deres temperatur. Når man kører meget hurtigt og bremser, så bliver bremserne meget varme. Vi skal se, hvor varme bremserne bliver, når vi bremser. Fordi det her er en bus, og den er meget tung. Den er ikke så god til at bremse. Specielt ikke, når man kører 400 km i timen, eller hvad vi gør. Så, nu bremser jeg. Og nu bremserne 500 grader. Nu er de 700 grader. Og jeg holder bremsen i bund, og den bremser nærmest ikke. Kan jeg lige smyge mig igennem her? 700 graders bremser. Jeg holder den stadig i bund. Okay, hvor lang var bremseafstanden lige der? Den var sindssygt lang, og vi nåede ikke engang at bremse. Nå, men vi fikser den lige. Bum. Og så kører vi videre.
Den er jo sindssygt hurtig, den her bus. Det her er en virkelig fed bane, som jeg ikke har spillet nok, faktisk. Så man har virkelig frihed til bare at gøre, hvad man vil. Så lige nu, der vil jeg bare være buschauffør. Det er ikke så sjovt, når den kun kan køre 80, eller hvad den kører lige nu. Jeg tror faktisk ikke, den kan køre meget hurtigere end måske 90. Med mindre vi tager jetmotor på. 150 km i timen. 200 km i timen. Brems. Og der er der det med bremsen igen. De blev lige 400 grader, ikke? Okay. Den blev helt krøllet igen. Den acceleration er for sindssyg. Jeg elsker det, og den kan endda drifte. Altså, hvor mange busser i verden kan drifte sådan her? Prøv lige at se det. Det var så ikke særlig flot driftet, det ved jeg godt. Nå, slow motion ulykke. Hvor skal vi køre hen? Jeg tænker, jeg bare sætter speederen i bund, og så kører vi ind i den der væg lige derovre. Og slow motion. 100 gange langsommere end i virkeligheden eller et eller andet. Smadrer bare ind i siden. Kappen, den ryger simpelthen af. No! Det var det vigtigste ved hele bussen. Prøv at se, hvor den flyver. Prøv lige at overveje, hvis man stod her som fodgænger, og så ser man bare den der bus. Hey, der er en lygtepæl. Nice. Nice. Det var ikke engang forudset, det der. Prøv at se, den smeltede sammen. Den blev helt bøjet, og så smeltede den sammen. Så nu er den sådan halv længde op i fart igen. Det var ret heldigt faktisk, at der lige var den lygtepæl, og at vi ramte den på den måde, fordi der var intet kontrolleret over det der. Det skal jeg love for. Der sidder rattet. Det kan dreje. Nu hvor vi snakker om fodgængere, så vil jeg gerne introducere jer til Bob. Det kan også være, I har mødt ham før. Han er min gode ven. Han står der på motorvejen, hvilket er en rigtig dum idé faktisk. Så vi skal lige køre Bob over. Det er jeg sgu ked af. Og go! Jeg elsker den her bus, det siger jeg hver eneste gang, jeg kører i den, men den er sgu da også nice. Jeg kan ikke engang finde ud af at ramme Bob. No, Bob! Jeg ramte ikke Bob. I stedet for, så dræbte jeg mig selv rimelig meget der. Det der, det prøver vi lige igen, tror jeg. Det er nok bedst. Det er også lidt dumt, at jeg sætter ham lige et sving, men han skulle gerne være herover et eller andet sted. Jeg har glemt at respawn ham. Det er sgu flot. Så kører vi ind i nogle vægge i stedet for i mellemtiden. Herover. Død igen. Nu Bob tilbage. Han står lige derovre. Fuld fart på. Og slow motion. Jeg har den virkelig meget slow motion nu. Ryger han ind i vores rode. Prøv lige at se hans hoved. Det blev fuldstændig smadret. Ej, hvor synd for ham. Det der, det er mere end en hjernerystelse i hvert fald. Det er jeg ret sikker på. Og nu bliver han også slæbt ned under bussen oven i købet. Hans ben gør i hvert fald. Fuld fart. Han er nede at flyve under bussen. Nej, og nu bliver han mast. Der brækkede han en knogle eller to. Muligvis alle knogler i kroppen er ret sikker på at brækket på nuværende tidspunkt. Nu sidder han ved dækket. Han er død. Jeg tror ikke, han lever. Tror I? Og der rører han af, og så flyver han lige resten af vejen. Ingen ved rigtigt, hvor han flyver hen. Og det lader ikke til, at han vil stoppe. Tager den lige op i tid igen. Sådan der. Han rører derned. Lad os kigge på hans skader. Han har en forstuvet ankel og et lidt forvredet håndled. Og så er han død. Prøv at se ham. Hans fod, den er også fuldkommen. Den sidder ikke engang, som den skal mere. Det var ikke min skyld. Det er også noget af syn med bussen, der ligger helt deroppe på klipperne og bare brænder. Herinde skal man ikke sidde. Virker døren? Gør de det? Selvfølgelig gør den næsten det. Okay, hvis man er meget tynd, så kan man lige komme ud. Ellers ikke. Og så kan vi lukke dem igen. Der. Sådan. Der er nærmest ingen forskel fra åben til lukket. Vi skal også lige nu at se Bob udefra, mens han bliver ramt af den her psykopatbus. Så fuld fart her. Og så drifter vi. Slow motion. Kan jeg ramme ham med bagsiden? Kan jeg det? Bliver han lige ramt af jetmotoren? Det gør han. Det var ret sygt. Det der, det dør man også af. Prøv at se, nu rammer vi en lygtepæl igen. Eller ikke en lygtepæl, det er sådan strømpæl, er det ikke det, det hedder? Jo. Fedt, mand. Det forreste bussen går ligesom i et med siden. Vi var lige ved at ramme en... Er det en kaktus? Jeg ved ikke, hvad det er. Heldigvis ramte vi den ikke, så det er jo dejligt. Død. Bob. Bob. Du er død igen. Han er bare virkelig uheldig, det må man sige. Det er ikke Bobs dag i dag. Se, der brækkede han ryggen. Og der kommer han ind under bussens hjul og bliver ramt lige i hovedet. Det der, det var ekstra brutalt. Og nu flyver han. Wow, Bob. Der. Bob, kom lige med mig. Vi skal lige se dine skader.
Sorry. Jeg ved ikke, hvad den der runde ting er. Er det hans... Ja, jeg ved det ikke. Hans hoved er i hvert fald væk, det kan vi konstatere. Det er en meget dejlig dag i dag, fordi solen skinner, og så er der ikke særlig meget trafik på vejene. Til gengæld, så kan vi lave om på det, fordi der er faktisk kommet en ny opdatering til spillet. I den opdatering, der kan man få trafik. Så det gør vi lige, vi trykker trafik sådan der. Og så siger vi spawn. Tror jeg. Kom nu, spil, reagerer. Det er så konsekvensen af at få flere biler. Sådan der, nu sker der noget. What? Okay, spillet har åbenbart besluttet sig for, at den bil, den skulle være iblandt dem, der kom ind. Men det er så ikke meningen, så den fjerner vi lige igen. Fedt. Se, der kan man bare se, så kom der nogle biler, som kører helt normalt. Tror jeg. Vi overhaler dem lige. Det er meget normalt, at en bus lige overhaler alle bilerne på motorvejen. Boom, boom. Og vi fik ikke den sidste. Nu. Meget uheldigt. Lad os se på skaderne. Den er død, og hvis man sidder i den, så er der ikke rigtig plads til en mere, jeg er ret sikker på. Prøv at se, den er helt mast. Okay, prøv at se her. Der er modkørende trafik, og vi tager den i slow motion. Wow, prøv lige at se. Den der bil, den skinner jo. Den ene, den misser vi. Okay, vi kommer faktisk lige imellem dem nærmest. Ikke helt. Den bliver fuldstændig flået fra hinanden, den her bil. Nej, det er så vildt ud. Den blev sådan helt crunchet sammen som smør på en eller anden måde. Jeg kan meget godt lide kofangeren, den hænger bare der og dingler lidt. Så det er endnu mere modkørende trafik. Og de får samme omgang. Den her, den kører lige på til gengæld. Så den lille søde bil her med tre hjul. Jeg elsker tingene i slow motion. Vi kører stadigvæk. Der, mine damer og herrer, vi ramte verdens hårdeste hegn. Det er lavet af tråde, som alligevel fik os stoppet fuldstændig. Det er meget realistisk. Hey, der kører en sort bil. Nej, der kører endnu en sort bil. Jeg elsker den her opdatering, der bare kører biler steder, man ikke selv har lavet dem. Vi skal ind i byen, fordi den her bane, den er kæmpestor. Der er endda en racerbane lige til højre. Ej, der er endnu en. Ej, hvor hyggeligt. Bussen skal lige forbi. Vi har forgangsret. Og det skal vi også lige med dig. Sådan der. Vi smadrer dig lige ude på motorvejen, hvor du hører til. Lige ind i en pæl. Det er altså også en lidt brutal måde at blive ramt af en bus, det der. Det bliver ikke meget værre faktisk, og der er også bremsespor det hele. Kan man lave slalom imellem dem her? Det kan man godt. Jeg tror muligvis, vi ødelægger affjedringen en lille smule ved at gøre det. Og hjulene og sådan noget. Der er lige en væg der. Wow. Skal vi lige køre på den her bakke herovre? Man ved aldrig, hvad der er på den anden side af en bakke. Medmindre man ved det. Men det ved jeg ikke, fordi... Hey, der er en parkeringsplads. Og et træ. Vi kom lige igennem. Prøv at se derovre. Der er en kæmpe bygning. Hernede er der... Ja, det er også racerbane. Okay, der burde også være grænser for, hvor langt den her bus kan køre. Hvordan kunne det der lade sig gøre, uden vi døde? Den kører stadig videre. Bagenden er godt nok helt åben og smadret, men... Prøv at se den. Sætter jetmotoren i gang. Verdens hurtigste bus på en racerbane. Kan vi drifte? Det kan vi godt. Men jeg kan ikke finde ud af at gøre det uden at dø. Sådan kan det gå. Prøv at tænke, hvis man så det her i virkeligheden. Det gad jeg gerne betale penge for. Men alle sammen, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. I må have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses i min næste video. Hej hej.